Han der. Kom! Hold med hånden op for sjov. Hans ven, du er klar til at tabe mig. Kan tage! Rand! Rand! Og skynd dig væk. Jeg vil sgu i røven, mand. Fuck. Yes, jeg fik hævn. Er der nogen, der kan gå med mig? Jeg prøver at få ham ud her. Nej, fuck. Han er lige rundt om hjørnet, vi skal få ham ud her. Han kommer bag os. Jeg dækker det her. Jeg er klar til at tabe dig, hvis det skinner. Kom, du går med mig den her. Han er her. Fuck, vi skal. Fuck. De har kornet ved det der skid. Er de andre døde? Fuck, vi skal ud. Kom, vi går derind. Hvor er du? Okay, jeg går frem. Kom der. Jeg pikker. Jeg er død. Ja. Der er en, der lige står i fik sigte. Jeg hopper derover. Ja. De omringer. Vi skal ud herfra. Over til rød container. Du skal først over til mig. Vi skal bare... Vi kommer fra skov. Hvor er Morten? Morten, kom! Fuck, er han ramt? Nu er vi 2 mennesker. Kom! Han er der. Skynd dig hen. Ja. Der er 2 døde der. De kommer der. Ape, Monkey og Fox. Kan jeg skyde af dem? Vi skal over den her side og så se om vi kan få fat i aberne. Skal vi prøve at gå? Hallo? Han var død. Sorry. Rusher vi der? Han er død. Du er ramt! Hvad fanden?
Ramt! Medic! Løb hen! Hurtigt. Han har et korn. Er I der? Du Christoffer. Pas på rød container. Du er live. Ja. Okay, jeg tænker. GTA. Har det. Løb, mand! Shit. Ja. Kan ikke. Fuck. Helvede. Død, mand. Kom on. Medic, hurtigt. Jeg skynder. GTA. GTA. Clear. Skynd jer. Det er fandme det er en person. Du er også bare lige for midt i krydset. Jeg står og spiser.